Jeg er så glad i dag. Forever alone. Oh shit. Nej. Ej, Anton. Yeah. No, forever alone. Fuck that shit. Wee. Nej, Hvad siger YouTube? Vi spiller... Super Craft Brothers. What the fuck? Super Craft Brothers. Skal de have det her i det? Det er en Super Craft Brothers server. Vi spiller på minigame server. Det er sådan en... Og vi har fundet vej ind i sådan en drage. Det er lidt sejt. Jeg følger den vej. Så er vi næsten op. Du ved godt, vi ikke er rigtig kan komme ud. Han må ikke tage vores ting. Vores kiste. Vores kiste. Han er det, han ikke kunne komme ind. Ja. Okay. Ind i kisten. Okay. Kisten. Lol, prøv at se. Lol, venlig. Lol, Jeppe, prøv at se. Det der, det er jo din. Det er din gems. Kan jeg bruge? Jeg tror, jeg aner det ikke. Må jeg? Prøv. Du har ikke noget at købe den med. Jo, ja. Du har ikke nok gems. Jo, chicken, 50. Hjælp mig, jeg logger ud og ind, så kommer jeg også til sporet. Ja. In case of emergency, break ice. Hvis der sker en udstilfælde, så skal du smadre isen. Okay, log ud og ind eller noget stil. Men ja, lør lige under udforske der shit. Jamen altså, log ud og ind. Vi skal jo lave den her video. Okay, prison. What? Hvad er der hen? Fængsel. Der skulle ikke have. Kom nu, log ud og ind, så vi kan spille. Okay? Vent, du er lige. Ja, fuck that shit. Vi logger lige ud af. Det er godt. Smarties. Smarties. Kan vi gå her? Okay, hvor skal vi spille? Smarties knæser godt nok. Tak. Jeg sætter her. Den der. Den kan du tage. Den i midten. Derovre. Nej, den ved siden af. Den. Kom. Nå, den der. Nej, den kan du ikke tage. Den koster gems, og det har du ikke. Mange den af. Der. En møder, mand. Lol, what? Med den karakter. Er det blevet griefet, det her, eller hvad sker? Nej, det er bare sådan, det ser ud. Med en karakter. Der kan du ikke vælge, du har ikke købt nogen karakterer. Hvad er skide på, jeg skal? Du har købt de der karakterer. Du bliver nødt til at vælge dem herovre inden. Vent nu lige. Dem kunne du ikke tage, fordi du ikke er bro. Jeg skulle lige vælge Ender Dragon. Den kan du tage. Det er fandme lige meget. Skynd dig nu, altså. Shhh. Du har 4 sekunder. Cactus. Okay. Godt. Der er en, der rundt ned til at starte med. Han er lige død. Han spawnede ud over kanten. Værsgo. Jeg har lige ham der. What's up, bitch? You're gonna die. Han skulle ramme det. Hallo! Jeg har lige slået en eller anden ud over kanten. Han skulle ramme det, der skulle have pil, okay? Ah, for... Der var Ender Dragon, hvis du så. Jeg sagde jo, du skulle passe på ham, ligesom. Ej, jeg ved. Au, for... Han skød mig. Lad være med at smadre mig, din grimme herren. Hvad skød? Jeg er kaktus, din svin! Lad være med at ramme mig. Ah! Din grimme herren. Fuck. Jeg troede, du var på samme tid. Ja. Du døder mig, taber. Au! Au! Du døder, mand! Dirty sweet. Ja, yeah, bitch. Nej! Udover! Get the
Okay, jeg dropper. Ja, de står begge to derovre. Det er måske lettere bare for at finde. Ha! Men det er sgu da dig. Husk, jeg damme sådan i kæmpe på. Hvor blev jeg den anden af? Her er det. Au! Jeg skød ham. What's up, bitch? Pas på. Au. Pas på. Nu! Det er mod to skeletter. Det har jeg bemærket. Udover kanten, bitch! Nej! Bliv derude! Hvorfor det? Han er tabt, så er der kun ham den anden, vi skal nok. Fire gange mere. Så går vi med beacon. Bitch, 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 bitch. Get the fuck here, you little bitch. Hello, bitch. Der er dine boner. Au! Ha! Det er ikke. Au! De pilskader meget. Ja, de gør det også langsomt, så det kan bevæge dem. Au! Jeg tager altså også skadet dine torne, ikke? Endnu værre. Ej, han skyder mig. You're gonna die now, bitch. Hjælp mig lige inden han dræber mig, altså. Skal du flere smartes? Du knækker ud af sgu ikke smart. Fuck jer. Jeg er faldet ned. Det er ikke helt for det, jeg sidder og æder nu. Der er en spawner ikke her. En witch. Der er en witch. Okay, jo. Hey, vi dræber ham med en witch. Ej, spawner der. Au! Ah! Ah! Det er ikke min skyld, du døde. Prøv at høre det af. Bare for at sige det, hans våben. Bare for at sige det, hans pile, de har mega meget knockback. Jeg fik ham. Au! Hans pile har rigtig meget knockback. Jeg prøver at skyde ham. Hvorfor? Ah, jeg er død. Så bare lav det du vil, ikke? 360, wee! Hvordan? Jo, mand. Hvem købte så mange smarties? Det var dig, der valgte at købe den. Det er lort. Det var dig, der ville have dem, ikke? Købte hun at smage? De første 10 smarties, de smager godt. Så når man kommer til 20, man, så er man ved at brække sig. Ja. Det var dig, der valgte at have dem, ikke? Er han på dem? Men knaser også meget godt. Miss, man! Bitch! Ja! Det er lige bitch, man. Ja, jeg tror ikke, det stæver med sådan... Thanks. Kan du skrive fuck? Ja. Fuck me. Tak, kan du være kigger for spam? Nej. I like trees. Trees are nice. Yes. Kom over til mig. Vent. Han vil op og kurre i træet. Jeg har fundet en map. Kom over til mig, ligesom. Hallo. Fuck, men jeg går op og kurre i træet. Gå over til mig. Vent lige. Skynd dig, ellers er der ikke plads. Ah, kom ind. Du står bare spær for skibet, som du ikke kan trykke på. Ja, måske. Hvor står du? Derovre. I midten. Jeg tror, at døren vil prøve at åbne. Sådan. Det er Candyland! Jeg håber, du kan lide det. Ikke der med! Prøv at se, hvordan banen ser ud. Anker? Jeg ved godt, det er Candy. Nej, det er også en stor i skaffen. Okay. Ja, det var låst, ikke for noget. Åh. Jamen, det er 10 sekunder. Spørg. Candy. Ja. Det får mig lyst til at æde noget. Prøv, altså. Knæser! Tag på, der er en af de stærkeste personer. Ja, skide på jer. Zombie Pigman! Zombie Pigman!
havde brugt en enderpearl, ligesom. Pas på. Åh, oh, det er svin! Død med zombie pigman! De angriber jo dig. Dumme jern. Ja, den er nede under. Hvorfor fanden angriber de mig? Han har 15 HP. Hvorfor lige mig? Hvad er meningen med det? Jeg er lige spawnet jer af utaknemmelige dyr. Det gør de. De dræber bare dem, du sigter efter. Der er en, der taber deroppe. Jeg er skide, hvor en zombie pigman sidder fast i væggen. Au! Tag det nu roligt, ikke? Pas på. Prøv at se, men der er firkantede kager. Det er dit hoved, der er malet som en kage. Oh, jeg fik over på en stor isvaffel og camper. Det er ikke en isvaffel, det er en candy stock. Han var lige der, mand. Han sidder fast. Fuck, det smider mig ud over. Pas på, Fuck, hvor er syg, mand. Jeg overlede. Man, tag lige kopper, ikke? Altså. Whee! Au, lad være med at skyde på mig, din taber. Du har ikke tænkt mig. Svig! Hvor blev den af? Der! Au! Ha! Slået over kanten, din klamme dyr. Ah! Svig! Der! Gør mig selvmords, det skal være sådan. Det der. Han dør snart. Hov. Hvor er den sidste en? Jeg er det. Han er. Ja, jeg dropper ham. Au. Der kom en eksplosion. Nå, jeg får dem! Jeg får dem! Dø, det er svin! Nej, det er ham. Du har kun ét liv, pas på, ikke? Ej, ja, det er ét liv overhovedet. Ja, han skadede sig selv. God dang it. Spammer, mand. Hvad? Prøv lige timer og begge to deroppe. Hvordan kan man æde det her? Det er dig, der vil have dem, ikke? Altså, så... Smager ikke det som smarkis. Ja, hvorfor købte du dem så? Åh, oh, lad dem på kur her. Au, lad dem. Okay, det... Er du... Hjemme kan jeg så. Jeg dræber mig bare selv lidt. Er du vægt? Se bare da. Rah! Og vi er også en monster stående. En monster rebe. Vent, begge to. Hvordan kan man lave sådan en dårlig smarties? Det er ikke så dårligt. Ad! Lad os lykke til smarties, så spytter den op igen. Det er ikke noget, man kan se på video. Lækker. Pil og fysikstiftet. Hvordan dragen står. Den står på sådan en meget sexet måde, ikke? Sådan lige lavet en lille der. Lille, der var. Og den er meget sexet. Kom den her vej over her. Over til mig! Hvorfor er det sådan, jeg tørner? Hej. Buy your cake from Tass. Anton. Buy your cake from Cake Castle. Cake. Kom nu. Kom over til mig. Hvad er det sådan? Åh, der må vi ud. Du kan ikke komme derud. Okay. Siger folk, der er brød.
Han vej! Kom, nu skal vi ikke spille. Nå, ja, jeg skal lige. Nå, jeg så spiller da, vej. Da. Wee! Tag alt det så useriøst. Ja, jeg skal ud på det her eventyrsø. Det er lidt ligesom Askepot. Nej, det er noget helt andet. Der er et skib. Hvad er det her? Det er ikke et skib. Der er chestes. Åh. Åh, fuck, det kan man ikke. Der er en sky. What? Jeg vil prøve at se den der sky. Prøv at æde 20. Nej, prøv at æde 10, og så de sidste 20, man er med at brække sig. Hvem kan læ... LOL! What the f... Jeg har lige brugt en narko. Jeg kunne spille musik på den lige før. What? Prøv at se, Jeppe, hvad de har lavet. What the f... Ja, du er bare så overrasket. Nice. Der var bare totalt en stor krig, prøv at se. Lol. Ingen af dem er bare døde endnu. Hvad kan man ellers spise egentlig her? Der er en stor cola, den er vist hjemme. Hvor mange har du spist? Jeg har spist én. Hvad er din? Hvor mange har du spist? To. To, mand! Mm. Er min. Den er min. En trap chest. Det ene lægger mærke til mig, altså hvad der svar. Men jeg skulle på skibet. Da-da! Der skulle et hemmeligt rum dernede. Mm. Og sådan en stor, fed vingummi. Mm. Oh shit. Hvad er det her nede? Lol, Jeppe, hvad er det her? Åh, oh, nej. Nej, ikke over til lille ud. Lol, se her. Ja, det er nogle, det er nogle specielle maps. Nej, nej. Det er dem, der ejer serveren og... Nej, det er ikke dem, der, det er ikke dem, der ejer serveren. Jo, administrator. Nej, det er dem, der har bygget mappet. Mhm. Må æderømme have lang tid. Det tror jeg gerne. De lægger slet ikke mærke til mig. De har dog ikke givet at gå rundt om, så gør man bare den der vej. What? Lad det være det her holiday maps, når der et. Skal jeg bare finde det der lort igen. Og det her. Oh, what the fuck.
hoppe, hoppe, hoppe. Jeg vil om på træet. Nu skal jeg ud på skib. Fuck, nej, det lagde jeg ud før. Yeah, blå. Så Jeppe, vi filmer stadigvæk. Det vil jeg godt! Nu lægger jeg lavet stønnelyd, det er også okay. Lol! Wow! Kom ned. Ja. Jeg kan kun være Laura. Det er fordi vi sidder lige ved hjemme hos min ven Jeppe lige nu. Hvad vil du? Ost. Fuck det! Jeg skulle have nogen, der havde min TNT der, Jeppe. Prøv at se. Jeppe. Jeg er lige i gang med noget. What? Og du har ondt i svejl. Kan jeg? Jeppe, prøv at se, der er nogen, der har lavet min TNT. Det skal jeg op på. Jeg har aldrig købt Smarties. Det er fra ølstykke... Ølstykke... kiosk. Eller ikke kiosk. Tank. Det smager af dort. Hvad er det her? Åh, hvad? Kom, kan vi spille? Kan vi springe? Men... OMG. Hvad er her nu? Boom Gliders Crater Indica. Kom nu. Vent. Kan man også springe noget af det her? Nej. Altså? Men prøv at se op på taget. Der er også nogen, der har lavet med TNT. Det lyder altså ikke så meget som en gaming video. Jeg synes, det er meget værd. Hvad er det her? Det er ikke nogen gaming-video, det her. Ved du hvad, jeg lukker lige ud, inden jeg kommer og spørger. Ja. Hvor er hende? Der. Jeg tager det ind i dem. Nej, det her. Det er fuld. Okay. Jeg brænder stadigvæk. Herovre. Følg over til mig. Ja, hva? Højre klik! Højre klik! Åh, nice! Pro klasse! Du kan ikke vælge de der ting, jo! Det ved jeg godt! Jeg skal være en squatter! Nej! Squid! En squatter! Squid! Jeg skal være en squatter! Squid! En squid! En squatter! Og jeg bitches. Oh shit, ikke det med. Ha. Ah, for sat. Jeg er en squidtel, så jeg kan svømme. Blæk, blæk, blæk. Har du ikke set mig? Ja, er du? Har du ikke set mig? What's up, bitch? Hallo, bitch. Get out. Bitch, bitch, bitch. Ha, what the fuck? Jeppe. Nej, hvad dum, mand. Han gør selvmord. What? Jeg hjælper. Jeg tror ikke, han vil se mig. Squatter! Han er blevet nu. Hvad klokken? 19, mand. Er snart 8. Jeg har fået aftensmad nu, Jeppe. Vi spiser smættestik.
Han har... What the fuck, jeg brød det her! Han er dig, der skyder dig. Ja, au. Han er derop. Jeg nakker ham, der skyder os. Ham kan jeg bedre nakke, bare for det. Au, du selv... Jeg nakker ham, jeg er op ved ham. Shit, der kom en eller anden ned fra himlen. Skeleton pokeball. Ha, jeg fik ham. Sup. What's up, bitch? Sup. Jeg er klar til at skyde ham. Sup. What's up? Sup, bitch, man. Au! Hvad fuck? What the fuck, du er nok? Ah! Bare for at sige det, jeg lige skulle. Jeg skød ham lige. Jeg skød ham lige. Det er mit skelet, der står der. Nej, åh, fuck, det er hans. Hvor er I henne? Ej, der er her. I leger. Au! Hvad skulle det? Han kommer, Jeppe. Kan du ikke lige skyde ham, mand? Au, hvorfor? Bitch. Du har en blækspur på hovedet. Skal jeg dræbe ham? Eller slå. Der er en mand lige der. Nej, fuck your bitch. Kom nu, det klamme skelet. Hvorfor bliver du ved med at slå dem? Jeg prøver at skyde dem. Altså, jeg blinder dem bare. Kan du ikke skyde ham derhjemme? Jo, det kan jeg godt. Tiu. Jeppe, vi camper bare her. Nej, jeg tager den her ø her. Tak. Det er min sky dog. Bare for at sige det, jeg har danne syndikaters på, så jeg er godt sikker, at der er... Ah, du gav det. Åh, jeg er hammer, kan du se? Døj. Hvor har du fået det fra? Det er et drop. Kill it! Så lige, hvor langt jeg lige skød ham. Det var... Der er en mælk! Det må jeg drikke. Jeg ramte lige det skelet. Nej! Get fucking kill it! Au! Okay. Ah! Du har en dæksprut på hovedet. Nej, jeg har ikke. Jo, du har! Get that! Hvor bliver han af? What the fuck? Hvad? Jeg skal bare lige ud. YOLO! Bitches! Hey, Antonio? YOLO bitches! Han har 18, han er næsten fuld HP, det vil jeg godt. Hvem ham der? Ja. Ikke længere. Altså, jeg dræber ham. Han har alt. Bitches, ud over kanten! Fuck dig, dit svin! Drik noget mælk! Kom i live! Dræb ham her! Han er halvt liv. Ja, der er creeper! Der er creeper! Mit liv. Og jeg spawner lige siden af ham her. Der er bitches! Bitch party! Fuck your bitch! Fuck your bitch! Jeg skrider urkant. Det er rigtigt. Hvem bestemmer? Det gør jeg. Må jeg se? Hvor ramte du? Hvor skød du mod urkanten? Jeg smed mod urkanten. What's up, bitch? Han står FK, Jeppe. You like creeper? Det er bare ikke. Ah, for sak. De timer også. Der er en H der! Han må have din H! Ej! Hvad for en H er du? Hey, det er en diamanto. Det er en suga. BAM! Han vil ikke gøre noget. Oh shit. Fuck, den er fed. Han har meget lidt HP tilbage. Au for satan, der er en zombie. Klamme zombie. Pas på. Wee, bitches. Han står der. Ja, hvad tror du? Det er jeg, har blindet ham. Han der? Ja. Kan jeg hjælpe dig? Hvornår fuck dør han, hvis han kun har et liv tilbage? Nu, altså, når jeg mener med et liv, så har han kun et liv tilbage. Åh, du skal dø! Okay. Og jeg har en XP-bottens. Vent, det er ikke en XP-bottens. Blitting! Hvad er det med at gøre mig? Du har været seriøst, ikke? YOLO! Du vil altså ikke miste min lige. YOLO! Kom til Battlefield. Kom herover. Jeg vil ikke i Battlefield. YOLO! Kom over til det her Battlefield, eller dø. Da, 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 da.
bare YOLO! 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 Hvornår bliver du blindet? Der er kun, der er kun en fjerdedel chance for at blive blindet. Du går stadig op bare. Jo, godt at komme her. Hvad er det? Au! Jeg lukker dig ind i en fælde. Jeg lukker dig bare ind i en fælde. What's up, bitch? Hvad? Åh, der er mange fælgesprutter. Fuuuut! YOLO, bitch! YOLO! Der er mere liv end dig. Det vil jeg skide på. Ved du? Så skyd mig! I believe I can... Fuck. Jeg skyder dig så langt væk. Skyder dig virkelig så langt væk. Jeppe, kan vi ikke bare dø? Hvorfor? Hvad laver du? Jeg prøver at dø, mand. Ikke den sidste kamp, okay? Jeg drejer mig ind til, jeg har et liv, og så tager vi den sidste kamp, okay? Hvad er det først for dig? YOLO! Nej! What the fuck, du falder ned? YOLO! Dude, what the... Tak! Ja, ja, ja. Prøv at se ham dens mund. Han må ikke sige noget. What the f***? Det var vist af for den her gang, YouTube. Vi ses en anden gang. YOLO for life.